Hej, jeg kan vise dig, hvordan man får skins til Counter-Strike Source. For eksempel, du kan også få det til andre spil, men vi tager bare lige Counter-Strike Source. Jeg bruger Mozilla Firefox lige nu, fordi jeg har fået meddelt om, at der har været en hacker inde på Internet Explorer. Så jeg vil nu hellere bruge Mozilla Firefox end at blive hacket. Jeg ved sgu ikke, om det passer, men sådan er det bare. Så kan vi kigge på nogle skins herovre. Bare vælg et eller andet skin, I for eksempel gerne vil have, måske en Mac 10. Så er der guld Mac 10, guld Mac 10. Der er forskellige ting. For eksempel hvis vi nu gerne vil have den her Mac 10. Så trykker vi download. Og så download. What? Det var så ikke lige meningen. Så tager vi ikke den. Så tager vi den her. Bare download. Bare en eller anden af dem. Uanset om der er 4 eller hvor mange der er. Så skal du bare tage en eller anden. Og så se om de duer. Se, den duede. Så trykker du. Og du skal i starten have WinRAR. Det kan du så. Altså det kan du søge ind på Google for eksempel. Du kan gå herind. Og så søge WinRAR. Og der herinde, der tror jeg godt, du kan downloade det. Ja, der. Du skal bare downloade det der. Der kan du få det. Jeg sætter et link på YouTube, så du kan finde det, og jeg sætter også et link til skin hjemmesiden. Hvad skete der der? Nå, så skal I trykke udpeg fil og bare sætte den på skrivebordet, det er bedst. Den burde sgu da være der nu. Nå, den er her. Okay, se. Men først af alt, så skal I lige ind i jeres Steam-mappe. Steam Apps, din account, Counter-Strike Source og din CS Strike. Okay, så har du CS Strike åbent der. Så der står Sound. Så går du ind i Sound Weapons. Og det samme gør du så her, Sound. Så finder du Weapons, og hvis der ikke er en Weapons map, så flytter du bare den her herover. Men jeg har en Weapons map. Så vi gør det her. Vi går ind i Weapons. Og så skal vi bare have flyttet den der. Men jeg vil ikke have det. Så jeg lader være med. Jeg viser bare jer det. Så hvis man går ud her, så er der også materialer og models. Materialer. Der. Og så finder vi den her map igen. Og hvis du ikke har sådan en map, så flytter du bare weapons mappen over her, hvis du ikke har den. Men det har jeg. Så går du ind i den, så ser du, at den både har V-models og W-models. Så går du ind i V-models, og så skal du bare lægge mappen derind. Så går du ud af det igen, går ind i W og W, og så sætter du den derind. Og så lukker du den ned, og så hvis du ikke vil have flere skins, så går du ind på siden og lukker det ned. Og hvis du ikke skal have, ja. Her er den så, og du skal bare, altså når du har åbnet den, så er der ikke flere, så er den her har ikke for eksempel. Og den her har ikke. Alle tingene de er væk. Alle de vigtige ting, den her den er også væk. Så du skal bare slette den der bagefter. Det var sådan set det.